Niklas, I vinder 4-1 mod Næstved i dag. Hvad er det, der lykkedes så godt for jer i dag? Ja, men egentlig lidt en blandet kamp. Jeg synes egentlig ikke, vi spiller en vanvittig god kamp, men man må sige, at vi er skarpe for en mål lige nu og laver flere mål end vores modstandere. Det er egentlig det, jeg føler, der er udsatskende. Hvis man ser på kampen, ligner det også en anden halvleg, hvor det ser bedre ud, end I gør i første halvleg. Hvad blev der sagt i pausen, der ligesom fik jer til at øge præstationsniveauet? Ja, men vi skulle steppe lidt op alle sammen. Der var lidt for mange boldtab, og de fik lov til at løbe lidt for meget ned mod os. Og jeg følte, vi fik løst det lidt bedre. Stadig en del boldtab, som der måske ikke skal være der, men vi står her med 4-1, og det kan vi ikke være utilfreds med. Personligt for dig kører det også godt i øjeblikket, en masse minutter i benene og en scoring i dag. Kan du prøve at tage os igennem målet til 4-1, du selv scorer? Ja, jeg får en bold for Ritter, og så har mig Adam et godt øje for hinanden og ser ham, og han ved, at jeg løber på den der igen. Så god bold, og godt touch og godt mål. Tak for din tid, og tillykke med sejren. Selv tak.